Og velkommen til den her video i GeoGebra. I den her video her, der vil jeg fortælle lidt om, hvordan man kan bestemme længden af en vektor. Og først skal vi have konstrueret vores vektor, som jeg vælger at kalde V. Jeg skriver vektor, og så har jeg et punkt her, og jeg vælger 3,4. Og det vi bemærker, det er, at den ene side i den her retvinklede trekant, som man kunne se her, hvor længden af vektoren, det er hypotenusen i trekanten. Den er så 3 her og 4 her, og så bruger vi Pythagoras, og så finder vi ud af, at længden er 5. Og det er selvfølgelig en mulighed at gøre det. Og hvis man så skulle gøre det konkret i GeoGebra, så ville vi først skulle tage kvadratroden, og den finder vi hernede. Kvadratroden er 3 i anden plus 4 i anden, og det giver så 5. Og det er en måde, hvor man bruger formlen til at finde længden af vektoren. Hvis man i stedet for vil bruge en kommando, så kan man bruge kommandoen længde. Og så skriver vi længden af v, og så skriver den 5. Og det er selvfølgelig den samme formel, som GeoGebra bruger til at bestemme den her længde. Den har bare indbygget det her som en kommando. Nu er den her vektor, den starter jo i 0,0, og er på den måde sådan pæn. Hvis nu vi bare havde en vektor her, hvor vi bare siger, at den går herfra og hertil, så har vi altså også mulighed for at bruge kommandoen længde her, og så skrive u her. Og så får vi længden af denne her vektor. Nu har vi jo også vektorkoordinaterne, og vi kunne selvfølgelig også bruge formlen for længden her, og så skrive, og det vil så være 7 i anden, plus, og så skal vi huske parentesen omkring de minus 4. Sådan. Det giver selvfølgelig fuldstændig samme resultat. Så vektoren behøver altså ikke at starte i 0,0, for vi kan bruge kommandoen længde. Den kan altså bruges på en vilkårlig vektor. Ja, jamen det var det, jeg ville fortælle i den her video. Tak fordi I lyttede med.